Tobias, oprykker, kamp ved 3. division. Ja. Hvordan har kroppen det lige nu? Ja, det er fuldstændig surrealistisk. Jeg havde ikke rettet med, at det her skulle ske. Altså, jeg har virkelig været nogle turbulente uger. Altså følelserne har været ude på tøjet, og man har ikke kunnet sove de sidste par uger, fordi man bare har gået rundt og tænkt på den her dag konstant. Ikke? Og så når den endelig kommer, det er jo, jeg har stadig ikke helt fattet det endnu. Det er virkelig en surrealistisk oplevelse det her. Fordi jeg har aldrig prøvet at spille så højt, som man kan sige det så. Så det er virkelig en kæmpe oplevelse fra min side af. Nu I kommer jo bagud i første halvleg. Ja. Og sammen stort set lige efter, der bliver det annonceret, at Glostrup er kommet foran. Når du opfange det inde på banen? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Altså for at være helt ærlig, jeg er sgu egentlig ligeglad, hvad der foregår ude rundt omkring de her baner. Så jeg hørte ikke rigtig efter, hvad der skete i den anden kamp. Jeg fokuserede bare på den her, men selvfølgelig vi starter lidt nervøst ud. Vi har simpelthen så meget at spille for, og det sætter jo så også lidt i vores spil, ikke? Og det kan man også godt forstå. Men så det var lidt en mavepuster, men så fandt vi ud af, hvordan vi skulle spille efterfølgende, ikke? Og så oppede vi vores niveau efter igen, ikke? Så oppede vi vores niveau efter, ikke? Så det var virkelig en fed oplevelse, en mandeoplevelse, hvis man kan sige det sådan, ikke? Lige for at komme bagud og så vinde 3, det er jo en præstation, ikke? En magtdemonstration, synes jeg også selv. Nu har du lidt relationer til frem i 3. division, hvor din bror, Andreas, han har jo overtaget trænersædet her for de sidste par kampe, så det har vel været et par OK uger for at sikre sig overlevelse også. Ja, det er en stor uge for familie Hermansen, det her. Altså storebror, som der er cheftræner, debutant, formår at holde dem op i 3. division, ikke? Som de også skal, BK frem. Og jeg personligt har følget op i 3. division, det er jo... det er jo helt vildt. Jeg glæder mig virkelig til at snakke med ham om det, fordi han er en af de første, som jeg snakker med efter sådan en syg kamp her, ikke? Fordi han ved nemlig præcis selv, hvordan det er. Og selv oplevet de her, og kan sætte sig ind i de her følelser, som jeg står med lige nu. Så ja, jeg glæder mig bare til at snakke med ham efter det her interview, faktisk. Altså, som er helt vildt. Og så risikerer I jo rent faktisk at skulle møde hinanden. Ja, men det er også til efter sommerferien. Ja, det bliver en fed oplevelse. Det gør det. Altså, mig og Andreas, vi har et fuldstændig fantastisk forhold sammen også. Men vi ved jo udmærket godt, når det er inde på banen, så dropper vi det der med at være brødre, så er det hver mand for sig selv, ikke? Og det er jo sådan, det er. Vi vokser op med en sindssyg konkurrencegame, så vi vil jo hinanden det bedste, men når vi står derinde, han står så ude på sidelinjen, kan man sige, så det betyder alt også, at han står derude og holder øje med mig også. Det gør det virkelig, så jeg er virkelig stolt og bæret over der, hvor han er nået, og der, hvor jeg er nået. Så det er virkelig en stor uge og en stor tid for Hermansen-brødrene. Tillykke med oprykningen. Ja, tak for det.